Hej, mit navn det er Nico Grünfeld. Jeg er ordfører for sundhed og livskvalitet. Dagens kalenderlov handler om livskvalitet og sundhed, og hvordan vi kan bruge naturen som en kraftfuld ressource ind i at få bedre balance med os selv, men selvfølgelig også med den omverden, vi lever i. Og noget af det, man kunne forestille sig at kunne blive en del af alternativets politik, det er, hvordan naturen kan være, kan man sige, en slags helbredende faktor, en slags terapi for rigtig mange mennesker, som er ramt af stress eller måske endnu værre depression og angst. Så der er rigtig mange gode undersøgelser, der viser, at det kunne være en fordel, og noget tyder på, at det kunne blive en del af vores forslag. Så hvad synes du? Skulle naturen være en del af vores naturlige recepter, som man kan få hos for eksempel den praktiserende læge?